Halløj til alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi inde på MarmorV, og det er advent i dag. Det er den tredje advent, og vi skal selvfølgelig klare advent love nummer 3, som vi skal se, hvad jeg er på lige om lidt. Men vi ser sammen, så vi bare lige glædelig jul til alle sammen, og til TGP, som er med i dagens video. Tak lige måde. Og der har også været to videoer for i dag. Hvis I kan se det dem, så hop ind og se dem. Ja. Vi skal egentlig bare lige åbne den key. Og der vil selvfølgelig være link til TKP's YouTube-kanal og hans Twitch-kanal. Så gå lige ind og følg ham. Jeg har igen, nemt. Ja, to julekis. Den ligger jeg bare her. Så jeg tænker, skal vi ikke bare gå op til Advent? Jo, lad os. Og vi er lige gået Vanish, fordi ja, det er blandt andet derfor, og vi gider faktisk ikke lige give folk svar på det. Vi kan sige, det var sådan forkert, jeg gik til. Det tog jeg så loan. Jamen, vi har lige taget loan. Så, ja. Det går meget godt for dig, hva'? Ja. Tager vi. Vi er på 71 points, hvis I ikke vidste. Så ja. Du ser glad. Ja. Læser du, skal jeg læse højt, eller vil du læse højt? Jeg kan godt. Okay, læs. Advent 3. Foran dig vil du se et skilt, som tilfører dig til første spørgsmål. Der kommer 13 nørdede Mario PP spørgsmål, som du skal svare rigtigt på. Hvis du svarer forkert, bliver du tippet tilbage til nummer 1, så tænk dig om. Du vil modtage en præmie på 5 points, når du klarer den. Glædelig tredje event. Yes. Okay, vi skulle ikke være der skilt til at starte med for at komme til nummer 1, ikke? Jo. Okay. Spørgsmål. Hvor lang tid har Markby været åben? Okay, den åbnede i maj. Det fik vi at vide nummer 3, ikke? Jo. Så må det nok være 67, tænker jeg. Ja. Godt, det var så rigtigt. Ja, okay. Hvem ejer mig? Det er Marco Mathias. Marco manden, ikke? Jo. Åh, sådan. Nej, okay, vi tager den der. Okay. Hvem har været staff siden åbningen? Det burde du vide, jeg kan ikke huske det. Det er ikke mig. Det ved jeg. Tror det er Mads. Ja. Skal vi prøve ham? Skal vi tage? Ja. Var det det? Ja, det var ja. Det. Okay. Her er der så også noget info. Hvor mange spillere har der joinet? Det er efter det har været reset. Okay, hvis hver gang der er joinet nye spillere, så står der ja. Jo. Så det er jo 9-10.000. Der har været over 10.000. Det, jeg tror vi er på 10.100 eller sådan. Ja. Så, ja. Cirka. Det er omkring i hvert fald. Hvad bliver hypet chatten ved køb? Hashtag Marfri, hashtag Gis, det er jo GG, fordi de køber ja. Noget, ikke? Ja. Så, ja. Burde den ikke være hashtag Gis, fordi det er kun crud? Det tænker jeg egentlig også, de får. I stedet for bare i good game. Og I må ikke finde, at vi siger kun noget der. Hvem er PT månedens staff? En hjælper? Han skal så ikke. Udæbelig, han er ikke engang staff i en måned, der er han skal så ikke. Tænker jeg Vester? Jeg tror, det er Vester. Ja. Det er jo samme, vi tager meget med ham. Eller samme potentiale. Hvad hedder Mathias? Jeg tænker ja, midten. Det. Tænker du, Gustav? Nej. Jeg tror, en person, der bliver meget skuffet. Ej, lad os ikke bare tage sikkert Mathias. Hvilken star spiser konstant? Hvilken star spiser jeg? Jeg mener ikke FIFA spiser sådan rigtig meget. Ej, jeg tror, Anders han er ikke så meget på. Udover da det var, at vi mødtes. Ja, det er hvor du lige viste dig selv på facecam. Jeg tænker, at det er det eneste rigtige svar. Ja. Okay. Arbejder vi på en ny server? Det ved vi da alt om, kan vi ikke? Jo. Det er det, ja. Hvilken yt her har flest subs på MarkV? Markeret har 2.930. Tisting har lidt over 1.000, og Festtapen har 25.100. Ja, Festtapen. Så jeg tror, det er Festtapen. Hvad hedder Marius bror? Ja, seriøst, jeg dør, hvis jeg tager den der. Det er ham der, den lille af. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror det er Luigi. Det var ret sjovt, ikke? Fordi Mathias spurgte mig faktisk net, ikke? Er du sikker på, at det er Luigi, der er Marius bror? Nå, jeg prøver. Jo. Luigi, kom nu. Okay. Hej til GP. Hvem er Marius multimann? Du er bygger, du er scripter, hvad er mere? Guide. Ja, så hvis du skal hjælp, så kom til TGP. Okay, godt. Du er glad at træde advent, som gav dig fået 5 points. Så vi multimænden slutter videoen af.
Så kan vi se, om du kan finde noget sådan også. Ja. Sas, lad mig afslutning. Ja, tak fordi I så med. Og husk, at Ann, han er dejlig. For vi skal spise op til jul. Ja, I ser mig nok ikke efter juleaften, skal I nok ikke regne med. Tak fordi I så med den video. Husk, at du like, subscribe til kanalen. Gå ned og subscribe til TKP, der er nede i beskrivelsen. Og gå ned og følge hans Twitch. Og så glæder jul, og så ses vi i næste video. Hej hej.